Nu kan du købe Jens Forum merch i linket nede i beskrivelsen. Altså, så slemt er det heller ikke. Alle sammen forhold, jeg er helt roligt. Der er bare brændt et eller andet sted. Det er bare med lidt morgenmad, ikke? I redningsbåden med kvinder og børn først. Skynd jer for helvede. Du hører ikke stå der alarm, vi har hørt det. Åh, jeg kan ikke få det. Ja, ja, så har vi hørt det. Brænd. Prøv at se, nu tænder jeg inden her den, okay? Vent, var der slet ikke brand alligevel? Nej, der var ikke nogen brand. Betyder det, at vi alle sammen skal leve? Ja, nej, alting det er fint. Ja! Ja! Lev! Så nu ja. Kunne vi måske få lidt morgenro. Åh, du havde mig lige 2 sekunder der. Jeg troede lige. Okay, just a prank, åbenbart. Åh, you know. Nå ja, jeg havde fuldstændig glemt, jeg har også noget i ovnen. YouTuber, yay!